Mit navn det er Gert Thomsen. Vi har 470 køer her i vores besætning. Vi er 5 mand til at passe det her i stalden. Vi har valgt at have røde køer, eller det er nogle gange det vi har. Så har vi har nogle resultater omkring ydelse. Vores køer de giver 10.500 kg mælk. Vi har ingen problemer med celler. Vi har lagt stabil under 150.000 det sidste år. Vinteren har været rigtig god for os. Der har vi haft celletal på omkring 100.000, og den er så steget lidt omkring 140-50.000 nu her. Men alting fungerer stabilt. Rigtig stærk på benene. Vi har ikke de udfordringer, som mange har med ben på køerne. Vi har stort set ikke nogen. Det vi gør, det er, at vi klovbeskærer vores køer 3-4 gange om året for at holde styr på det 100%. Der er ingen klovslid, når vi har gummigulv. Men det resulterer jo i, at vi ikke har nogen køer, vi bliver nødt til at sætte ud på grund af dårlige ben, eller i hvert fald meget, meget få. Og det er jo egentlig sammenhold med de andre ting, så gør det egentlig, at den røde ko er en rigtig, rigtig robust ko, og en rigtig nem ko at passe. Og det mener jeg i den grad, når vi snakker om store besætninger, så skal vi også have en ko, der passer sig selv og ikke har de problemer, som mange har. Og jeg mener også, at vi kan levere de ydelsesresultater, som skal til for at have en rigtig, rigtig god økonomi i mælkeproduktion. Så vi er rigtig, rigtig godt tilfredse med den røde ko. Vi har mistet 5 kalve det sidste år på grund af sygdom. Det er ud af 530 fødte kalve. Det er vi egentlig rigtig stolte af. Men for at vi har nogle kalve at tage af, så er der noget, der hedder reproduktion, som vi også skal have styr på. Og det fungerer også rigtig godt. Vi har en insemineringsprocent på mellem 65 og 70, og en drægtighedsprocent, som vi ønsker os lidt højere på knap 40. Alt det gør, at vi får egentlig rigtig mange kalve, og egentlig også får for mange af dem. Vi malker her 3 gange om dagen. Vi malker de her ca. 420-30 køer. Og det tager cirka fra opstart til afslutning med det hele 3 timer. Hvis vi siger effektiv malkning, så tror jeg, at vi malker næsten 100 køer per mand per time herinde. Vi har ingen udfordringer i forhold til, at vi går og venter på køer, som ikke bliver færdige. Malketiden er ikke noget, at vi har problemer med. Vi har ikke nogen køer, som er langsomme, hvis man kan sige sådan.